springbanen i klasse 3, så gør det, at I går op til indkalderen, så prøver vi at se, om vi kan skubbe ind i nogle huller her i starten, så vi kan få jer over på springbanen, som er lidt bagud. Det er sådan en glad hund, ikke? Ja, fælder. Det gør min også, det der. Stadig gennemgang. Spring klasse 3 store hunde, der slår på banen. Meget dygtig.